I den her video der vil jeg gerne sige lidt om intervaller og hvad det er for noget. For at kunne gøre det, så har jeg her tegnet nogle tallinjer. En tallinje der er som bekendt bare en linje, hvor vi angiver alle tallene helt fra minus uendelig op til 0, og så fra op til plus uendelig igen. Og vi angiver en pil her, som viser hvilken retning tallene vokser. Når vi nu skal lave et interval, jamen så er det faktisk bare, at vi tager en del af tallinjen. Vi vælger nogle tal på tallinjen, som skal være indeholdt i et eller andet interval. Og intervallet det kunne fx gå her fra minus 2 og hen til plus 2. Og det tegner vi lige op her en gang med fed. Så på den her måde, så kan vi illustrere, hvad for nogle tal vi har valgt. Det er vigtigt at være opmærksom på, at det er alle tal mellem minus 2 og plus 2, der nu er inde i det her interval. Det vil sige, udover minus 1, 0 og 1, som vi kan se, jamen så er der også alle de tal, der ligger inde imellem. Så det kunne være en halv og 3/4, og det kunne være måske pi halve for eksempel, som lå inde i det her interval. Så det er altså både almindelige naturlige tal, hele tal, rationelle tal og irrationelle tal, som vi har inde i vores interval. Nu har jeg tegnet endepunkterne i intervallet her som 2 udfyldte boller, og det betyder, at endepunkterne også er indeholdt i intervallet. Det vil sige, at det her interval det starter fra og med minus 2 og går hen til og med plus 2. Det skriver vi op på den her måde med kort notation. Så de her firkantede klammer, de angiver altså et interval. Og et interval, der på den her måde har begge endepunkter med, det kalder vi for lukket. Et andet eksempel på et interval, det kunne være, hvis nu vi startede her i minus 2 igen, man tegnede en åben bolle, og vi så gik hele vejen hen til tallet 3 for eksempel, og tegnede en lukket bolle. Jamen igen, så er det jo så alle tallene mellem minus 2 og 3, men nu har jeg tegnet den her bolle åben, og det skal symbolisere, at tallet minus 2 ikke er med. Den her over, den er lukket, det betyder, at tallet 3 det er med. Det vil sige, at vi starter altså lige så tæt, vi overhovedet kan komme på minus 2. Det kan være minus 1,99999 osv. Og så går vi hen til og med 3. Det skriver vi på kortform på den her måde. Minus 2,3. Sådan et interval her, hvor det ene endepunkt er med, og det andet ikke er, det kalder vi for halvåben. Det næste interval, jeg gerne vil vise jer, det er et, hvor vi kunne forestille os, at vi startede her minus 1. Med en åben bolle, så gik vi hen til for eksempel tallet 2, og tegnede igen en åben bolle. Jamen nu vil det sige, at vi skal have alle tal mellem minus 1 og 2, men minus 1 er ikke med, og 2 er heller ikke med. Så vi kan komme lige så tæt på minus 1 vi vil, og det er der vi starter. Tager vi alle tallene op, og lige så tæt vi overhovedet kan komme på 2. Det interval, det skriver vi på kortform sådan her. Minus 1 og 2. Og sådan et interval, det kalder vi for åben. Så kan man også forestille sig, at vi gerne vil tage alle tal op til en eller anden vis størrelse. Så det kunne godt være, at vi vil have alle tal herudefra og hele vejen op, for eksempel til tallet 3. Og lad os bare sige, at tallet 3 er med, så jeg tegner en lukket bolle her. Og så har jeg altså illustreret her, at jeg tager alle tal hele vejen ned og faktisk til minus uendelig. Det skriver vi op på den her måde, hvor det her det er symbolet for uendelig, så det betyder altså, at vi kan gå uendelig langt ud i de negative tal på tallinjen, og hvilket som helst tal kan bruges, som altså er mindre end 0. Og så går vi op her til tallet 3. Og i det her tilfælde har jeg en lukket bolle, så det vil sige, at tallet 3 er med. Det vil sige, at det her det er alle tal mindre end eller lig med 3, som det her interval dækker over. Og sådan et interval her, det kalder vi lukket. Så det er altså det her tal herover, der afgør, om intervallet er åbent eller lukket. For I kan se, at den her, det ligner jo ellers sådan en, der var åben. Men fordi at det er minus uendeligt, det er sådan lidt et specielt tal, eller det er jo ikke engang rigtig noget tal. Så der kan man sige, at der har man lidt specielle regler, og der er konventionen, altså at man bruger altid sådan en åben klamme her, når man skal skrive minus uendelig. Det sidste mulighed, det kunne være, at vi vil gå fra et eller andet tal 2, nu tegner en åben bolle, så 2 ikke er med.
hvor vi så vil have alle tal større end minus 2 her. Så det vil jeg tegne på den her måde. Så det her interval, det er altså alle tal, som er større end minus 2. Minus 2 er ikke noget. Så vi tegner altså en åben klamme her, minus 2, og så hen til plus uendelig, og den skal jo så også være åben, fordi det er et uendelighedstegn. Og det her interval her, det kalder vi for åbent. Sådan der. Så det er altså 5 forskellige eksempler på intervaller. Nu vil jeg gerne lige vise, hvordan man kan bruge nogle af vores mængdeoperationer på sådan nogle intervaller, fordi et interval det er faktisk at opfatte som en talmængde. Så lad os nu forestille os, at vi havde intervallet minus 2,3, og vi skulle tage fællesmængden med intervallet 1,-2,7. Men det betyder altså, at jeg skal have alle de tal, som både ligger i det her interval og i det her interval. Og det bliver jo altså så fra og med 1 til og med 3. Sådan her. Et andet eksempel det kunne være, hvis vi skulle have foreningsmængden af de to intervaller, minus 2 til 3. Så tager jeg foreningsmængden, det er den omvendte her. Og så er det samme interval igen, 1 til 7. Jamen det vil sige, så skal jeg have alle de tal, der ligger enten i det ene eller det andet. Så det vil altså sige, at det går helt fra minus 2 og så hen til plus 7. Så læg mærke til forskellen på de her to symboler. Det her det er fællesmængden. Det vil sige, det er de tal, der ligger både der og der. Det er altså fra med 1 til og med 3. Foreningsmængden, det er de tal, der ligger enten der, eller både og. Så det er altså fra 2 ikke med, til og med 7. Så det var alt om intervaller for den her gang.